Hej, jeg hedder Ditte. Jeg repræsenterer firmaet Jordkær, som er en importvirksomhed. Vi har importeret Sylvana supporthovedpuder igennem 25 år. Sylvana supporthovedpuderne er produceret i Holland og er udviklet i tæt samarbejde med kiropraktorer og fysioterapeuter. Den fås i 5 forskellige hårdheder, og den er inddelt i farver, som ses her på båndet. Og så har hver pude hver sit navn, som ses her på labelen. Betrækket det er 100% bomuldsbetræk og er certificeret under standard 100 by Økotex. Puden er opdelt i 4 kammer, 3 for oven og 1 for neden. I det øverste kammer er der fyldt med åndbart syntetisk og regulerbart kuglefiberfyld. Kuglefiberfyld til forskel fra lange fiber, de puffer op, når man ryster puden. I det midterste kammer her er der en lille smule mindre fyld i, og det er for, at baghovedet ikke kommer til at ligge for højt. I det nederste kammer her har vi en åndbar tallerlæg latex, som giver en god støtte til nakken. Og den har det her knæk for ligesom at få kæben fri af nakkestøtten og komme op og ligge på den bløde del af hovedpuden. Hovedpudens betræk samt det specialsyede Molton-betræk er behandlet med det antibakterielle og fugtregulerende præparat, der hedder Sanitize. Og det gør, at der ikke kan leve skimmelsvamp og bakterier i hverken betrækket eller hovedpuden. Puden er her i siden udformet som et V, så fyldet det bliver på sin plads. I Sylvana supporthovedpuden har du også 2 puder i en. Er du sideliggende, så bruger du nakkestøttedelen, og er du rygliggende, så kan du med fordel vende puden om, så du bruger den lidt mere bløde del af puden. Sylvana supporthovedpuden kan vaskes ved 60 grader, men læs altid vaskeanvisningen inden vask, og den er at finde her i labelen på siden af puden. Producenten anbefaler dog begrænset vask, f.eks. ved opkast næseblod eller virus, og at man bruger en minimal mængde af flydende vaskemiddel. I stedet for at vaske puden, kan man investere i det figursyede Molton-betræk, som skal ses som en svedabsorberende membran imellem selve puden og pyntebetrækket, så det ligesom er Molton-betrækket, man vasker mest i stedet for puden. Inden vask skal man også altid huske at fjerne latex-nakkestøtten, da den ikke tåler vask. Ryst puden godt hver dag og luft den efter behov, ikke direkte sollys, gerne under en overdækket terrasse eller i en carport, da latex-nakkestøtten ikke tåler direkte sol. Puden er mærket krystal, tåler ikke vask, da man i de 3 øverste kammer har puttet latexstykker i. Når du skal hjælpe din kunde med at finde den rigtige Sylvana supporthovedpude, så går man ud fra kundens højde og vægt, samt bredde på skulder og længden på halsen. Derudover så er det også vigtigt at spørge ind til, hvilken madras kunden sover på, altså en blød, medium eller hård madras. Jo blødere madrassen er, jo mere synker kundens skulder ned i madrassen, og jo mindre og blødere skal Sylvana supporthovedpuden være. Hvis kunden derimod sover på en hård madras, så ligger skulden mere oven på madrassen, og så skal man vælge en lidt hårdere og højere Sylvana supporthovedpude. For at undgå reklamationer med lynlåsen ved, at fyldet eller trikonen på nakkestøtten sætter sig fast, når man åbner dem, så er det rigtig vigtigt at løfte op i betrækket, inden man åbner en lille smule, og så tage fingeren ind under lynlåsstolen, og så følge fingeren hele vejen hen, imens du åbner til for eksempel de øverste 3 kammer, hvis du vil regulere i fyldet, eller hvis du vil vaske din Sylvana supporthovedpude og have nakkestøtten ud. Sylvana supporthovedpuden har 2 års garanti, og skulle der opstå reklamationer eller I har yderligere spørgsmål, er I altid velkommen til at kontakte os.